øvrigt, jeg faktisk, altså udover at sidde i byrådet i Aalborg, så er jeg selvstændig. Og jeg synes så i øvrigt, at altså, den der såkaldte iværksætterskat, altså i princippet synes jeg ikke, den burde være der, jeg synes heller ikke, det største problem. Ja, jamen, jeg sagde såkaldt, det ikke også. Ja. Men altså, det som jeg oplever som det store problem, det er, hold da op, hvor skal man udfylde mange skemaer og halløj og komme hist og herned. Altså, jeg var endda udsat for, at der sendte 4 forskellige blanketter ind til Erhvervs- og Selskabsstyrelsen. Så fik jeg et trusselbrev nu efter fra skat, fordi jeg skulle fortælle dem det. Så svarede jeg tilbage, det har jeg svaret på i den blanket, det har jeg svaret på i den blanket, det har jeg svaret, og så videre og så videre, og jeg vedhæftede hele lortet. Og så ringede hun til mig og sagde, men jeg ved det godt, bla bla bla, men det er fordi, at i skat, der kan vi ikke få oplysningerne fra Erhvervs- og Selskabsstyrelsen. Så tog jeg en meget dyb indånding. Altså, fordi, ikke? Og sådan er det bare hele vejen igennem. Så jeg er i den grad optaget af at få fjernet noget af det fuldstændig absurde bureaukrati, som er ved at være selvstændig. Altså, jeg bruger mere tid på det, end jeg bruger på at lave noget andet. Det er måske også fordi, at jeg ikke bruger så meget tid på virksomheden, men det er sådan, det er. Så vil jeg sige til Jesper, at jeg kan godt forstå egentlig, at du siger, at man skal gøre det mere attraktivt for virksomheden at være i Danmark. Det synes jeg sådan set også. Jeg kan også godt forstå, at det er oplagt, når man siger, at selskaberne skal have det bedre, ergo skal selskabsskatten ned. Altså, det er sådan lidt, altså jeg kan godt sådan forstå den logiske sammenhæng. Jeg tror bare, hvis du spurgte virksomhederne selv, så tror jeg faktisk, at de hellere ville have, at man gav større beskæftigelsesfradrag og gav lavere bundskat, lavere topskat, altså den vej rundt, så det rent faktisk bliver billigere at ansætte folk, i stedet for, at hvis de nu tilfældigvis ikke kan få noget af, at hvis de har en dårlig revisor, de så får et overskud, som de skal betale skat af. Altså, jeg tror faktisk, det betyder mere for virksomhederne, at de kan ansætte folk en lille smule billigere, fordi at folkenes skat er lavere. Så der vil jeg meget hellere sætte skatten på arbejde ned, end selskabsskatten. Den rammer sådan lidt mere tilfældigt. Og så en lille korrektion til det, du sagde, Lisbeth, fordi du sagde faktisk, at mellemskatten er afskaffet. Og det er sådan ikke helt rigtigt. Altså, ordet mellemskat er afskaffet. Men det, man har gjort, er, at man har hævet grænsen for, hvornår som man vil sige mellemskat til, at den er det samme som topskatten, og så har man så hævet topskatten med det, som mellemskatten var. Så man nu har en temmelig stor topskat, så vi har sådan et skattesystem, hvor det er sådan her skat, og der bang, så skal man betale sådan. Men mellemskatten er jo væk. Nej, man har bare sagt, ja, det hedder ikke mellemskat mere. Altså, men det er ikke rigtigt. Du får til at lyde, som om man har fået en større lettelse, fordi det er jo kun de der 150.000, hvor meget der er forskel på den gamle mellemskatsgrænse og så topskatgrænsen, du ikke skal betale skat af. Du skal jo stadigvæk betale skat af det, der ligger op over topskatgrænsen. Der skal du betale det svar til mellemskat. Det er kun lige det der rum, hvor du skal betale. Vi hedder Jonas. Yes. Okay. Det er et spørgsmål til Jesper. Jeg kan ikke se dit navn, jamen dit navn er Olof. Nej, hvad hedder det? Det var fordi, du var inde på det her, du brugte skatten på banen, og jeg tænkte på, faktisk lige her i eftermiddag, så havde jeg med studiekammerater om det her med, at vi faktisk begge to synes, det var rart. Vi havde det fint med at betale vores skat, fordi vi vidste, hvad vi fik for det. At vi får gratis læge, at vi får, hvad hedder det, uddannelse, vi får SU, vi får så mange forskellige ting i det her samfund. Hvorfor er det altid skal lyde sådan, og i andre sådan, på den fløj, der er den økonomiske fløj, der kan svare, hvorfor er det altid, at det skal være sådan, at det handler om, hvor mange penge man sådan kan få til sig selv, og ikke, hvad man egentlig får ud af det. Hvorfor kan det aldrig komme i fokus, at man faktisk får en hel masse ydelser for de her penge? Hvorfor er det ikke godt? Nå, jeg synes da bestemt også, det er godt, at vi får noget ud af de skattekroner, vi nu betaler. For mig er det bare et spørgsmål om, at jeg ikke synes, det er nødvendigt, at man har de her misundelseskatter og så videre. For grundlæggende mener jeg jo stadigvæk, at 40% af en million er mere end 40% af 200.000. Så lad os da få en flad skat. Men jeg betaler da også den smule skat, jeg betaler i min SU, den betaler jeg da med glæde. For vi får rigtig mange ting, og vi skal også være glade for, at vi har et velfærdssamfund. Helt sikkert. Nu fik jeg jo kørt halvind af dag. Nej, men jeg er egentlig enig med Daniel i, at det er klart, at selskabsskatten skal ikke stå alene. Vi skal selvfølgelig også have sænket personskatterne. Det er jo ikke nogen tvivl om. Men jeg er ked af at høre, at du hellere vil acceptere Enhedslistens økonomiske politik, end have din egen formand som statsminister. Jeg tror ikke på det, jeg siger.
Det vil konsekvensen af, at du peger på en rød regering, det er vel, at du i sidste ende kan komme til at skulle støtte Enhedslistens, dele af Enhedslistens økonomiske politik. Ja, det var den her såkaldte boligpakke, som var kommet på bordet. Det skal jo heller ikke være nogen hemmelighed, at vi i Dansk Folkeparti, vi ønsker bestemt heller ikke den her boligpakke, som regeringen har lagt frem, eller den her vækstpakke, som de kalder det. Hvis man ser på hvis man køber et hus til 2 millioner, så sparer man ca. 30.000. Hvis man venter 2 måneder, så kan det være, at man er heldig, at man sparer 200.000, fordi så er huset sat ned. Eller hvis man går ind i en forhandling, så kan man spare de her penge. Det giver ikke nogen mening at give den her lille skattelettelse, fordi der er ikke nogen, der vil købe et hus, bare fordi man sparer 30.000. Jeg synes simpelthen, det ryster på hovedet af. Jeg vil gerne spørge Lisbeth, altså, hvordan kan du se det fornuftige i det? S og SF vil jo gerne støtte den her vækstpakke med, at vi giver de her 30.000 til hver, der nu køber et hus her, hvis de køber et hus i 2 måneder. Jeg kan ikke se rationalet i, at 30.000 skal gøre noget i sådan en handel. Og så de her såkaldte skattelettelser, som Kasper, det er han råber op omkring. Jamen, det er jo sådan, den her Nick Hækkerup, som måske bliver Danmarks kommende skatteminister, hvis det er, at S og SF kommer til. Jamen, han har selv indrømmet tilbage i sidste år, i oktober måned, at de her skattelettelser, det har ikke noget med skattelettelser at gøre. De er fuldt finansieret. Det er derfor ikke kun lettelser. Det er simpelthen bare en skatteomlægning. Og på lang sigt, altså i 2019, så er skatterne justeret fra 2000, så er de skattelettelser fra 2007, de er simpelthen justeret til, at de er overfinansieret med 5,5 milliarder. Så det har ikke noget at gøre med skattelettelser, det der. Så lidt sådan, nu snakker vi om iværksætteri, og der har vi den tanke i Dansk Folkeparti, at det kunne være godt, fordi der er så meget fokus på, nu skal vi have de folk, som er uddannet på universiteter, ingeniørerne osv., som kan udvikle meget, meget indviklede produkter, de skal have en hjælp, og selvfølgelig skal de det. Men når man ser på erhvervsdemografien i Danmark, så 98,5% af de virksomheder, det er altså virksomheder, som er under 20 ansatte. Og det vil sige, det er tømrere, det er murere, det er håndværkere. Og når man ser på håndværkeruddannelsen i dag, jamen, de lærer ikke noget omkring økonomi. Hvis du skal ud og være selvstændig erhvervsdrivende, så er det, at du skal bruge en masse penge på revisorhjælp. Og hvorfor dog ikke gøre det som en fast del af erhvervsuddannelserne, at de kan lære, hvad vil det sige at betale moms, hvad vil det sige at betale skat. Fordi nu er min stedfar, han er selvstændig. Han har nogle kammerater, der også er selvstændige. Og det, de siger, det der knækker halsen på dem, det er det her med, hvordan søren regner vi ud med, hvor meget skal vi betale i moms. Det er det, de knækker halsen på. Så i stedet for bare altid at fokusere på de store indviklede ting, som vi kan udvikle, ja, men kig da også på de små erhvervsdrivende. Det er lige nøjagtigt dem, der bærer Danmarks økonomi. Først vil jeg lige svare Charlotte. Hun stillede mig et spørgsmål, som jeg troede, jeg havde svaret på omkring de her boligpakker. Jeg synes, at jeg er ikke enig i de boligpakker, der kom fra SF, og jeg er da slet ikke enig med det, som din regeringspartner, og nu siger jeg netop dine regeringspartnere, fordi at man skulle jo tro, at det var sådan en trepartis regering, de er kommet med. Og det er sjovt at høre, hvordan indignationen omkring de her pakker fra DF, fordi hvis der er nogen, der har haft indflydelse i dansk politik i de sidste 10 år, men som har brugt sin magt ved finanslovsforhandlinger til at sige grænsebomme og ingen citronmåner og sådan noget, eller langt mere alvorlige ting som Tuneser-lovgivningen, som underminerer vores retssikkerhed og meget andet, der kunne I have brugt jeres magt, som er rigtig, rigtig stor, ved de her finanslovsforhandlinger til at sige, vi er den lille mands parti, og vi synes, at det er uretfærdigt, at der kommer de her store skattelettelser, og der kommer at boligejerne bliver forgyldt og sådan noget. Så jeg synes, det er et lidt underligt tidspunkt at være indigneret på. Og du siger, at skattelettelsen er fuldt finansieret, både i 2004 og i 2007. Der var de ufinansieret. Jeg har et lille citat her, fordi at folk kan tit godt lide, hvis man bakker det op med en eller anden professor. Udover at være professor, er han også medlem af Skattekommissionen. Professor Bo Sandermann Rasmussen, som udtalte, at de skattelettelser, som kom i 2004 og 2007, blev givet uden at krasse pengene ind andre steder, altså ufinansieret. Han sad i Skattekommissionen. 50 milliarder om året er der givet i skattelettelser.
Jesper Jespersen, nu tager jeg lige en anden professor ind også, fra RUC, han sagde, at hvis man har haft det skatteproveni, som man havde i 2001, da regeringen kom til, hvis man har haft det i dag, så ville man ikke have noget hul i statskassen. VKO kom til på et tidspunkt, hvor der var en fantastisk god økonomi. Det klattede man væk på skattelettelse i stedet for at investere i for eksempel de ting, vi skal til at energirenovere nu. Skoler, ældre, plejehjem og veje osv. Det skal vi til at investere i nu, hvor vi ikke har særlig godt råd til det, men vi bliver nødt til at gøre det, fordi vi skal kickstarte økonomien. Man overophedet økonomien ved at give milliarder, 50 milliarder om året i skattelettelser. Så bliver man nødt til på et tidspunkt, det er almindelig ekspansiv, kontraktiv finanspolitik, så bliver man nødt til på et tidspunkt, hvis man giver folk en masse penge, økonomien bliver overophedet, når man samtidig laver nogle låneformer, hvor at du uden ret meget grundlag for at have råd til det, alligevel kan låne penge, så får vi et boligboble, som vi har set, der har været en af de værste i den vestlige verden. Det glemmer vi hele tiden. Det taler altid om boligboblen i USA. I Danmark har det haft nogle af de største konsekvenser, i hvert fald i Europa, men måske også større end i USA. Så at tale om økonomisk ansvarlighed, det tror jeg bare, at det bliver det sidste folketingsvalg, hvor I kan sige det, uden at folk de flækker et rigtigt. Altså, den største ulykke, jeg er enig i, at det er en stor ulykke, at man sådan set bare sådan har givet sådan lidt skattelettelse i stedet her. Den største ulykke er ikke, at man har givet skattelettelse, fordi det kan egentlig være okay. Den største ulykke er, at man har givet de forkerte skattelettelser, fordi er der noget, der er dumt at give skattelettelse til, så er det folk, der i forvejen har en høj indkomst, og som så har en bolig, hvor de i forvejen har en friværdi på 700.000, lad os bare tage et eller andet tal. Hvis man har en friværdi på 700.000, og man så får en skattelettelse, der betyder, at den i stedet for at stige med 40.000 om året, så stiger den så med 47.000 om året. Det ændrer jo absolut lige præcis 0% i dit forbrug. Det gør ingenting. Det er bare nogle teoretiske penge for dig. For staten er det rigtige penge, man ikke får ind, men for dig er det bare nogle teoretiske penge, der så står i din bolig, fordi at dit lån lige så langt, en lille smule hurtigere bliver mindre. Og det betyder så sådan set bare, at når der så tingene går op og ned, og så lige pludselig, så er de penge bare blevet væk. Og du har ikke brugt dem sådan noget, de har ikke skabt nogen dynamiske effekter, der er ikke kommet noget som helst i gang på jobmarkedet, der er ingenting sket, så kommer der en krise, og så er de penge bare væk. Altså, altså man kan lige så godt sætte ild til dem. Altså, det er simpelthen fuldstændig, det er tragisk. Havde man dog bare givet dem, og så lettet sig i topskatten i det mindste, altså, for at sige et eller andet, eller selskabsskatten for den sags skyld. Altså, alt havde været bedre end at give dem som lettelser i andre, fordi skatten, det er ikke nogen som helst værdi. Og så bliver jeg spurgt sådan lidt drillende af Jesper, om jeg kommer til at acceptere dele af Enhedslistens økonomiske politik. Ja, hvis jeg går med i en borgerlig regering, kommer jeg til at acceptere store dele af Liberal Alliances økonomiske politik. Altså, men give and take en gang imellem. Men altså, jeg tvivler nu alligevel rimelig kraftigt på, at Enhedslisten får særlig meget indflydelse. Altså, for det første laver vi stadigvæk tilbagetrækningsreform med VRK og DF, hvis ellers ikke de render fra det hele. Det gør vi ikke. Det kan du være sikker på. Ja, det kan jeg sagtens høre, at I gør. Det vil jeg se, før jeg tror det, fordi Pia Kærsgaard har sagt, at de render fra det. Men altså, det kan godt være, at hun alligevel tænker sig om. Det håber jeg, at hun gør. Og på den måde, og Socialdemokraterne er også grundlæggende et økonomisk ansvarligt parti. De har lavet masser af reformer sammen med radikale i tidens løb. De vil det faktisk gerne. De vil bare helst ikke have deres vælgere opdager det. Hvor at SF har det lidt på en anden måde. De vil helst ikke, men de vil egentlig gerne lade, som de gør. Og det, men altså, det ender, resultatet er det samme. Det er egentlig grundlæggende ansvarlig økonomisk politik. Og så, Charlotte, så fik du det til at lyde som om, at al indtægt til staten, det er skat. Altså, i Aalborg har vi faktisk en relativt ikke så svær budgetlægning i år, som vi plejer at have, fordi vi får rigtig, rigtig mange tilflyttere, og der egentlig er gang i julene. Altså, det er jo ikke fordi, vi har taget skatten op i Aalborg, det har vi ikke gjort i 20 år. Altså, hvis der kommer mere økonomisk vækst, hvis der er mere gang i den i julene, altså, så er det jo ikke, fordi man nødvendigvis har lavet skattestigninger. Det kan også godt være, at der for eksempel til staten kommer mere moms ind. Det kan også godt være, at man har afgifter, ikke nødvendigvis skat. Altså, der er masser af andre måder, der har kommet penge i statskassen på, end det skattestigninger. Det kan jo også godt være, at der bare er mere gang i julene, så der kommer flere penge ind. Jeg har aldrig nogensinde nævnt, at jeg vil have skattestigninger. Nej.
du anklagede Socialdemokraterne for at have lavet nogle økonomisk ansvarlige skattelettelser, hvor de laver en lettelse, men at de finansierer den. Du sagde, at Nick Hækkerup, han havde indrømmet, at deres skattelettelser var finansieret. Jeg kalder det ikke en indrømmelse. Jeg kalder det rent faktisk rimelig sådan, at det er jo netop det, der er ansvarligt. Det er jo ufinansierede skattelettelser, der ikke er ansvarlige. De er finansierede skattelettelser, der er ansvarlige. Når du så siger, at han indrømmer, at de er finansieret, så tænker jeg, okay, i Dansk Folkeparti, der er det altså, hvis man har finansieret de ting, som man gerne vil give, så er det ikke så godt. Så tænker jeg, så er der pludselig meget bedre forstår, hvordan det er gået de sidste 10 år. Altså, så er der noget, der går op for mig. Altså, okay, altså, så har vi en helt grundlæggende forskellig måde, hvordan vi ser økonomi på. Og så bliver jeg nødt til at sige, at jeg bliver nødt til at gå sådan lige om lidt. Det er ikke sikkert, at jeg når at få ordet igen, fordi jeg skal op deroppe på 4. sal, der er sådan noget TV2 Nord, og de accepterer, at jeg skulle faktisk være der kl. 8, men de accepterer, at jeg kommer sådan 8:30, og så skal de sminke mig lidt hurtigere og sådan noget, men skal pænt ud fjernsyn. Det behøver man åbenbart ikke. Men jeg så vil jeg sige, at det har faktisk været ganske hyggeligt at være her. Udmærket debat. Det er meget sjovt at få lov til at sige det, man mener. Jeg er rimelig sikker på, at når nu skal være lige mennesker til at nå på 50 minutter, og de har klip og ting og sager, så får man nok ikke lige så meget taletid. Så det her, det er den hyggelige debat. Så tak for det. Tak, Daniel. Charlotte, og du måske også ved med at køre på dig. Det var sådan, fordi jeg fik mig lidt brokeret, hvis jeg forstod det rigtigt, det du sagde. At du sagde, at skattelettelsen, de var overfinansieret i 2019. Ja. Godt. Fint. Det der er, nu har jeg kigget på jeres beregninger, eller det er ikke mig, der har gjort det, det er Berlingske Tidende, der har kigget på dem for mig. Ikke for mig, men for alle læserne. Ikke specifikt mig kun. Men så hænger jeres plan jo faktisk kun sammen i år 2020 og 2019. I år 2022 hænger den ikke sammen. Der er underskud i kassen. En gang til. Det er altså ufinansierede skattelettelser. At jeres skattelettelser de kan betegnes som delvist finansierede, det er kun fordi, at I har skåret og skåret og skåret på alle de vigtige velfærdsting, vi har i Danmark, og alle de skønne ting. Det er ikke finansierede skattelettelser. Jamen, jeg er da imponeret over, at Berlingske Tidende kan se ind i fremtiden. Hvordan kan vi se, at den uge, altså vi har underskud i kassen på det tidspunkt, hvordan kan du se, hvordan verden ser ud om 10 år? Hvordan kan du være sikker på, at økonomien ligger fuldt op og kører igen, og det bare kører skide godt? Hvordan kan du være sikker på det? Det er de her store modeller, som vi propper ting ind i, og så ved vi, hvordan det hele ser ud om 50 år. Jamen, hold nu op. Vi har en økonomisk politik, der er holdbar indtil 2020. Hvordan kan vi vide det? De er altså udregnet efter jeres egne beregninger med alt andet lige. Lad os da tage problemet til den tid, og så se, hvordan verden ser ud. Vi skal da være lidt realistiske. Vi skal jo ikke bare sige, at det siger computeren, så ser det sådan ud. Lad os da tage det til den tid. Ja, du glæder dig. Ja, det var til Lisbeth. Ja. Efter den sidste regering, den socialdemokratiske regering, der lavede vi et sømmeligt udlandsgæld. Den der VK-regering afskaffede der igennem de sidste 10 år. Undskyld, jeg skal lige have det i. Nej, han er stadig. Ja. Han lavede det så meget. Den sidste socialdemokratiske regering, Rødfløj, lavede en meget, meget stor gæld, kaldet udlandsgæld. Uddannelse? Den har VK fjernet en stor set. Der er vist ikke ret meget tilbage. Udover det, så er der så kommet med et par finanskriser og et vers, så er det, jeg ikke helt kan forstå, hvor er det, at vi har den der problem med økonomien over på højrefløjen, når det er, det er venstrefløjen, der laver det der kæmpe store udlandsgæld. Udenlandsgæld, altså den udenlandske gæld, den vi skylder til. Ja. Den, det er helt rigtigt, at der var noget gæld til udlandet efter Nyrup-regeringen. Og gæld i sig selv, det siger ikke så meget. Det handler om, hvor meget skylder udlandet os, og hvor meget skylder vi udlandet. Og der skyldte vi udlandet lidt mere, end udlandet skyldte os. Nu kan man sige, at så, det er rigtigt, at eller VK-regeringen betalt af på den gæld, så det netto skylder udlandet også mere.
end vi skylder dem, kan man sige. Altså, vi skylder altid, men spørgsmålet er om, ja, samlet set, hvordan det ser ud. Og det er jo fint nok at barbere noget af gælden til udlandet af. Altså, det var ikke alarmerende højt dengang. Men problemet er, hvis man kun har fokus på, eller det er i hvert fald mit problem, det er selvfølgelig ikke folk, der har andre holdningers problem. Hvis man kun har fokus på at få fjernet alt gælden og give skattelettelser, og man så bruger pengene på det og skærer ned andre steder, det synes jeg bare er et fokus, som jeg ikke er enig i, at bruge alle pengene på den måde. Fordi der var en utrolig stabil økonomisk situation, da VK-regeringen kom til. Op igennem 90'erne, der havde man fået skabt 100.000 vis af arbejdspladser. Man havde fået stabiliseret gælden. Man havde en af Danmarks, og det må jeg sige, nu er der ikke nogen socialdemokrat her til stede, men en af Danmarks historiens allerbedste, hvis ikke bedste, finansminister, som formåede at vende 400.000 arbejdsløse til 150.000 arbejdsløse, som formåede at få styr på budgetterne og holde økonomien på et godt leje, få skabt vækst og masser af nye jobs. Og fra det fantastiske udgangspunkt, der synes jeg bare, at man formøblede det, men det er fra mit røde synspunkt, at man formøblede det på skattelettelser til de rigeste, som kunne tage på flere ferierejser til udlandet og købe flere biler og fladskærme, som alt sammen bliver produceret i udlandet, og som egentlig ikke gav ret mange veje arbejdspladser i Danmark. At man i stedet for, også som det blev sagt tidligere, ødelagde et miljøministerium, som var i toppen, altså i hele verden, med ambitioner, vindmøllestrategi osv. Jeg skal nok stoppe nu, fordi jeg snakker jo for meget. Men det kommer an på øjnene, der ser. Jeg er bare ikke enig i de prioriteringer, der har været. Og det er jo på holdninger, folk skal stemme. Sådan er det jo. Og hvis man er mest enig med blå blok, skal man selvfølgelig stemme på blå blok og omvendt. Så jeg håber bare, at folk vil stemme, uanset hvad de så stemmer på, fordi jeg er lidt bange for, at det politiske klima, vi har haft et stykke tid, det gør, at folk bliver rigtig trætte af politik og træt af de der milliarder, der svæver rundt i luften, og som vi alle sammen jo alligevel gør, fordi vi skal underbygge vores argumenter. Jeg er faktisk lidt bekymret for, om der ikke er så mange, der vil stemme den her gang. Men det må vi så gøre bedre for fremtiden. Ja, du glemte så lige at svare på noget, så sagde du en hel masse, der ikke har noget med spørgsmål at gøre. Du sagde udenlandsgæld, ikke? Jo, og noget med finanskrise. Så vidt jeg husker, så var der en 3-4 finanskrise med i 90'erne. Nu skal jeg fortælle noget. I 2007, i tredje kvartal. I 90'erne sagde jeg. Ja, men ja, du taler om finanskrise. Ja. Så bliver jeg nødt til at svare dig. I 2007, i tredje kvartal, der gik Danmark i recession. Det betyder, at vi havde negativ vækst. Vi havde mindre end nul vækst. Det var et år før Lehman Brothers krakkede på Wall Street. Det var et år før, at hele korthuset bramlede sammen. Der havde vi recession i Danmark. Og det havde vi blandt andet, fordi boligboblen brast, inden det krakkede på Wall Street. Så selvfølgelig er rigtig, rigtig meget af det kommet udefra, og vores situation er blevet forværret. Men man kan altså også gøre noget selv, og jeg synes ikke, den politik, der blev ført, at den bidrog positivt, faktisk negativt. Ja, undskyld, var vi ikke ved at slutte af? Jeg troede egentlig, at Kasper, han skulle lukke. Okay, det var kun det. Vi bliver klokken 9, så vi gør lige listen færdig. Okay. Og så får jeg klokken tilbage og afhøjte det selv. Yes. Jeg har et spørgsmål på stedet til dig, Jasper. Ja. Jeg har en lille smule til Dansk Folkeparti, men jeg tror, I er lidt mere enige. Det tror jeg. Det er fordi, jeg skal bare lige forstå noget i jeres politik. Jeg kommer nok heller ikke til at forstå det, men jeg har en veninde, hun hedder Annette. Hun er fyldt 18, som relativt fornyeligt. Hun går i gymnasiet. Hun får hjemmeboende SU. Hendes to forældre, de rengøringsassistenter, de skilte. Så det vil sige, at moren, som bor ved, mistede børnechecken der, hvor det var, at hun fyldte 18. Der fik hun også SU. Nu bruger de det penge som på rent faktisk at leve, så der net kan købe sine bøger, ud over det, man også lige får udleveret, så det er, at hun kan få sit gennemsnit på omkring 11,7, som hun har, og at hun kan komme på studieture med gymnasiet, skiture og hvad end, så der hun rent faktisk også kan få noget socialt med dem. Når der ikke så fjerner den hjemmeboende SU, så er hendes mor stadig rengøringsassistent, og hun kommer bare ikke til at have hjemmeboende SU, så de kommer altså til at leve i en lejlighed ude i Aalborg Øst, og ikke voldsomt mange penge. Og så spørger jeg, hvorfor det altid er de svageste i samfundet, vi skal ud over.
Men det er da også helt enig med dig i, at det er ikke det svageste, der skal gå ud over. Det er jo også derfor, at regeringen faktisk har sat en pose penge af til netop de her socialt udsatte grupper, så man er sikker på, at folk netop kan komme med på de her studieture osv. Det, altså, når man fjerner SU'en for de hjemmeboende, så er det jo hovedsageligt for at fjerne den fra de, som har velhavende forældre, og som sagtens skal klare sig uden. Ja, jeg skulle bare lige høre ind til den der, hvad var den der pose penge, og hvordan var det? Altså der er sat en pose penge af. Som vi tilretter, hvordan har hendes mor har jo et arbejde, hun er velfungerende, de har ikke gigt, de har ikke noget sjovt, og de bor i en fin lejlighed, de har... Ja, jeg har ikke beregninger for, hvordan de bliver uddelt, desværre, men de kan uden tvivl findes på nettet, for der er et ret normalt system for, hvordan de her penge skal uddeles. Havde du noget i? Ja, selvfølgelig. Det er en af de steder, hvor det er, Dansk Folkeparti adskiller sig markant for V og K. De her penge, jeg græmmes over det her udtryk, café-penge. Ved du hvad, der er ikke ret mange, der synes, det der det er café-penge. Det var jo sådan, at dengang vi skulle lave genopretningspakken, så VRK kom med det forslag, at vi skulle fjerne de her penge. Lige nøjagtigt det, DF gik ind og gjorde, det var, at vi sagde, at de penge, de skal bare ikke fjernes. Og det kommer de heller ikke til at blive i fremtiden. Sådan er det, og det kan I regne med, vi er også de unges parti i Dansk Folkeparti. Vi har mange gode ting, vi vil tilbyde de unge. Desværre så er der jo nogle medier, som synes, at indvandrerpolitikken og EU og alt det her, det er da meget sjovere at snakke med Dansk Folkeparti om. Men ved du hvad, hvis man går ind og læser vores politik, vi har, det er noget af det største sektion af politik, vi har. Det står om uddannelse og unge mennesker, hvad vil I gøre for jer? Så ved du hvad, det kan du være 100% sikker på, den går vi aldrig med på.